Torsdag den 6. maj er der premiere på Odense Sommerrevy. Vi er nu taget til pressemøde for at høre noget om årets revy og få en snak med nogle af skuespillerne. Godt, så vil jeg gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til pressemødet i Odense Sommerrevy. Og så er det jo bare lige det, at nu glæder vi os jo rigtig meget til om 14 dage. 14 dage, det er jo ingenting, eller også er det lang tid. Så vil jeg give ordet videre til Lars og Time, der står herude bagved. Velkommen alle sammen. Tak for det. Tak til Janni for indledningen her. Det er dejligt at have fået en så dygtig og kompetent direktør i butikken. Det var da rettidig omhu fra min side i hvert fald. Så nu har jeg jo glæden af at kunne koncentrere mig om det kunstneriske, og det har jeg jo så fået lov til at komme her og lige fortælle jer lidt om. Vi er super glade, og vi er super klar til at lave revy igen. Det har jo ikke været nogen hemmelighed, det har været et frygteligt år for os. Og derfor så vil jeg godt bede hele det kunstneriske team om at komme herind til mig på scenen. Giv mig en hånd, mine damer og herrer. Vi starter med den flotte, høje, unge mand her, Henrik Kofod. Også kendt fra visse andre shows, eller Ørkenens Sønner og lignende. Og en knaldhamrende dygtig skuespiller. Og første gang han er med i Odense Sommerrevy. Og så har vi Mette Markmann her ved siden af, som jo er en erfaren revy-brotte, om jeg så må sige. Men har ikke været her i Odense før. Det ser vi rigtig, rigtig meget frem til. Ved siden af hende, der står Stig Rossen, som jo er en af de mest erfarne. Det er altså ikke mange internationale musicalstjerner, vi kan præsentere i Danmark, men her der står simpelthen en af dem, Stig Rossen, som har sagt ja til at prøve kræfter med revy her i Odense Sommerrevy. Og ved siden af, der står Vicky Berlin, som vi jo kender. Hun har været med alle årene her i Odense Sommerrevy. Det var lige. Ved siden af står Morten, som jo er kapelmester, Morten Vedendal, og det har han også været alle år. Ved siden af står der en herre, der hedder Thomas Mørk, som jeg også har været med alle år her i Odense Sommerrevy, og udover det, så har han jo været på Det Kongelige Teater. Det kan han godt lide, at vi altid nævner. Thomas behøver ikke så meget mere introduktion, men ved siden af, der har vi en debutant i Odense i hvert fald, fordi han er en af de få kostymerer, Henrik Børgesen, der har været med siden Lille Broberg stod og spjættede ben ude i Cirkusrevyen. Sidst men ikke mindst, så står Joy Maria Frederiksen dernede, vores skønne instruktør, som jo virkelig for tredje gang skal instruere, eller er fuld gang med at instruere den her revy, det er vi bare rigtig glade for. Her står jeg med Stig Rossen. I har jo premiere på Odense Sommerrevy den 6. maj, ja, som også er den dato, hvor kulturlivet åbner i hele Danmark. Glæder du dig til det? Det er et meget lille ord, glæder. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg er så spændt på at få det første publikum ind til den her revy. Det er jo helt nyt for mig, jeg er revydebutant. Så jeg glæder mig helt vildt til at prøve at mærke, hvordan de reagerer. Vi går jo selv, og jeg synes, det er virkelig sjovt, det vi laver. Men hvordan reagerer publikum? Og det er noget, man ikke kan forudse. Jo, der er rigtig mange erfarne revykræfter, som kan sige, det her skal nok fungere ikke. Men jeg aner det ikke. Jeg glæder mig helt vildt til at mærke brølet af den der latter, ikke, fra et helt publikum. De fleste kender dig som sanger for julekoncerter, musicals, for jacks eller Stig og Vennerne. Nu skal du lave revy her i Odense. Hvad er dine forventninger til det? I virkeligheden så er der ikke så stor forskel på det, jeg har lavet før. Altså, jeg har også lavet, som netop som nævner, More Jacks, vores hyldest til Four Jacks. Det er jo også med trin og lidt, du ved, vokalarrangementer. Og det her, det er i virkeligheden meget musicalagtigt, fordi vi har en komponist, eller en kapelmester, som komponerer sangene, Morten Vedendal, som er virkelig ambitiøs. Altså det er ikke sådan, det er jo ikke viser, som man kan huske fra Osvald Helmuths tid. Det er store musicalnummer, altså det er flerstemmigt og arrangeret for både tre- og firestemmigt mange gange. Og det er fantastisk, fordi det gør, at det musikalske er på et skyhøjt niveau. Så det er ikke bare at falde på halen, komedie og gå ind og sige nogle sjove ting, og så falder folk ned af stolene og grin. Der er virkelig, vi laver et 10 minutter langt medley, som en hyldest, og jeg vil ikke sige til hvem, men til Four Jacks? Nej, det skal man, det kunne jeg også. Og jeg har to kæmpe store sangnumre, altså, som virkelig er udfordrende, sværere end mange af de musicalsange, jeg har sunget. Nej, jeg må ikke sige så meget nu. Nej, det er også i orden.
Hvordan tror du, det bliver at skulle være sjov mand i en revy? Ja, jeg jo, altså, det tror jeg, der er mange, der glemmer, fordi jeg synger så meget. Jeg er faktisk uddannet skuespiller. Gik på skuespillerskole i London i 3 år, så jeg har prøvet også at spille komedie og lært, hvordan man gør det. Og så vil jeg sige, hvis jeg er i tvivl om noget som helst, så skal jeg bare kigge på de andre, fordi der er så meget revyerfaring på det her hold. Altså, er man i tvivl om noget, så kigger man bare på Henrik Kofod eller Thomas Mørk, og så ved man, ah, sådan skal den skæres, ikke? Ja, og Vicky er også, Mette kendte jeg ikke så godt, men er også vidunderlig. Altså. Så der er så mange af de her revyfolk, som er virkelig erfarne, så jeg kan altid spørge dem jo. Men jeg tror, lad os nu se, om folk synes, det er mærkeligt, at sådan en sanger står og skal gøre sig sjov også. Jeg tror, det kommer til at være fint. Her står jeg med Henrik Kofod. I har jo premiere på Odense Sommer den 6. maj, ja. Som jo også er den dato, hvor kulturlivet åbner i hele Danmark. Ja. Glæder du dig til det? Utrolig meget. Altså, vi har jo gået og ventet i over et år på det her, at der pludselig skulle ske noget. Der var jo en lille åbning i efteråret, hvor vi var lidt ude med ørkensønder rundt omkring, men med restriktionerne. Og det blev så lukket ned igen der før jul. Og vi fleste kender jo nok mest fra Ørkenen Sønder, men nu skal du lave revy her i Odense. Hvad er dine forventninger til det? Jamen, som sagt glæder jeg mig rigtig meget, og jeg forventer, at publikum også synes, at det er sjovt. At det er så mange, der ligesom kommer herud på den dejlige telt herude på engen i Bruns Bøge, der er simpelthen så hyggeligt. Jeg synes, vi har nogle gode numre, vi har gode musikalske numre. Kan du afsløre noget, hvis du må det? Altså, jeg kan for eksempel fortælle, at ham, den berømte eventyrdigter, han dukker måske nok op. Hvad er den store forskel på revy og det, I laver i Ørkenen Sønder? Det er jo sjovt begge dele. Ja, altså revy er jo ligesom lidt mere satire. Altså hvor man måske tager nogle emner op i politik eller noget, der er sket i løbet af året, hvor man kan behandle sådan humoristisk. Ørkenen Sønder, det er jo mere fis og ballade og det, der foregår ned under bæltestedet, kan man sige mest, ikke? Men du har ret i, at det skal forhåbentlig er sjovt begge dele. Hvordan er forberedelsen til revyen gået med corona selvfølgelig? Ja, altså vi er blevet testet 3 gange om ugen, og vi har prøvet ude i en lille forstad til København, eller Gladsaxe. Søborg, hvor vi har øvet på noget, der hedder Eventyrteateret, og der er vi så kommet hver dag med mundbind på, og er blevet testet, og har siddet rundt om et meget stort bord, og der vi så har været på gulvet, som man siger, hvis vi har siddet ned, så har vi taget mundbindene af. Og, men når vi så har været ude på gulvet og øvet numrene, så har vi mundbind på, og det er rigtig, rigtig, rigtig svært at synge med mundbind på, fordi lige pludselig kommer der ikke noget luft ind ordentligt, så man bliver fuldstændig forpustet bagefter. Hvis man så også skal bevæge sig med trin og sådan noget der, så det har været lidt op ad bakke. Men nu er vi kommet her, og det bliver vi testet hver eneste dag i teltet. Og så har vi den regel, at når vi er her på scenen, så behøver vi ikke have mundbind på, fordi altså, det er jo heller ikke sjovt, hvis vi skulle spille revy med mundbind på for publikum, så siger, hvad laver de? Ja. Og vi ønsker dig held og lykke til premieren, og vi glæder os til at se, hvad I finder ud af. Det synes jeg også, I skal. Vi er rigtig, rigtig glade for det selv i hvert fald. Tak for det. Hej.